Ja, det er jo den, der er mest lidt svært. Men det er okay. Det er okay, den her mode. Man skal bare sørge for, at den er knocket. Og bare sørge for, at du har en crossbow. Ja, okay. I din anden våben tilstand. Jeg tager den aldrig op. I din anden våben tilstand. Hvem har sted? Else, har du sted, du vil lande her? Vi tager det op, go dog. Modtaget. Okay. Fandme langt. Jeg tror, jeg siger bare min faldskærm nu, hvis det er. Jeg popper min faldskærm lige om lidt i hvert fald. Måske vi popper faldskærm lidt tidligt. Ja, det er okay. Ingen hast. Jeg er da klart, det var meget lort, det der. Lad os høre vores kammeraters situation. Ser nogle fjender i området? Nej. Området sikret. Okay, godt. De har ikke tålmodighed til at tage hen til byen. Nej, det er godt, rigtig godt kaldt, vi skal have. Det har jeg fandme heller ikke, hvis det ikke var, fordi vi spiller. Det er fantastisk, det her. Fantastisk, vi får hele byen for os selv. Ah, min forhulen. Prøv også lige at se zonen. Den er god. Heldigvis. Hvad med lortzonen, den der? Nej, ved du hvad, jeg tager den højre side. De lejligheder derovre. Derovre. Jeg lander lige i midten. Det er i orden. Som sagt, vi bruger jo altid snigskytter ved siden af. Men lige så snart de er konfliktzone, så er de jo de bedste, dem der har 100% fire rate. Snigskytter. Han har sgu fat i noget, vi er hende hver eneste gang, han siger noget. Altså, et second våben, det skal sgu være en SMG. Viking Niels, hvad er dit yndlingsvåben? Jeg har en M24. Min ved siden har jeg en OMP. Min, jeg vil gerne have en Vector. Ja, Vectoren er også god. Jeg skal nok sige til, hvis jeg finder en. Det er i orden. Jeg markerer den lige sikkerhedsmæssigt. Hvilket etage er den på? Det kan jeg ikke huske lige, hvordan den spiller stiv. Ja, let's see where this song goes. Enig. Åh, undskyld, jeg er så vant til at snakke engelsk. Spiller du aldrig med dansk? Ah, som sagt, jeg spiller mest med udlændinger. Ja, de typiske Frankrig, Polen, Belgium. Britain. Og så videre. Alle landene. Det er jo de. Men jeg er ikke så vild med Frankrig. Selfie. Fordi de snakker deres egen sprog. Ja, de snakker ikke. Selvom de er skide NATO-medlem, så burde de fandme lære engelsk. Ja, enig. Helt særligt. Dum franskmænd. Har du nogensinde set deres film? Jamen, de duer sgu ikke. Hvad er der galt med dem? De skår over de engelske sprog og bruger deres egen sprog. Ja, de tror altså, de er bedre end alle andre. Nej, de er nærmest som om Tyskland. Der gider det heller ikke rigtig til at lære engelsk i andet sprog, men ja.
Det er okay, jeg har set mange, der snakker engelsk fint. Dem er okay. Men det er jo Frankrig for fanden. Ja, det er typisk Frankrig godt nok. Hvordan har du lært at snakke engelsk, Niels? Ja, det er typisk også film. Filmenets verden. Filmenets verden. Så jeg har sådan set mest selv lært. Og jeg har de filme blevet korrektet. Og det skal man ikke være bange for. Husk det. Når du bliver rettet. Mere på danske sprog. Rettet. Så ved man næste gang, hvad man skal sige. Korrekt. Og lige pt. Nu snakker jeg grønlandsk, som mange ikke kan forstå. Ja, nu kunne skibe Amma Paku. I må da så mange kunne bare se sin lange længe. Ej, unge lak. Ej, unge lak. Så tror jeg til, vi forstår det. Nu skal I holde fast. Nej, vi kan. Paco, for helvede, du er simpelthen for sej. Ja, jeg redder dig sgu nu. Du skal i live. Måske vi også kan få Keeper i live. Hvis TP King han kan gøre det. Jeg er sgu for sejt. Please red mig, jeg mener det. Thomas, det er dig. Du bliver nødt til at redde ham. Min for fanden. Du burde lokalisere dit enemy! Left side! Paco! Godt! Godt! Jeg skal redde dig. Det er min left side! Han kigger sig, han skal godt syge. Du skal lige vente til at stoppe med at blinke sådan på mappet, for du kan bruge den. Jeg kommer hen til jer! Du kan ikke bruge den, vel? Der er masser af loot her. Jeg har ikke set ham der. Super! Jeg nakkede ham, og der er på blommegården. Hen ved vejen!